er Bitcoin mining spild af energi er et meget, meget stort emne for rigtig, rigtig mange, der hører omkring Bitcoin lige løst og hører om det i nyhederne. Om man kan høre om, at Bitcoin mining bruger mere energi end hele Danmark, end hele Argentina, og så videre og så videre. Så jeg kunne godt tænke mig lige at komme lidt mere sådan, jamen er Bitcoin mining så i reelt set spild af energi, eller kan der faktisk være noget omkring det her? Og vi har jo hørt nogle oplæg herinde der, fra Jesper og fra Johannes, så vi har fået lidt mere at give af. Og til sidst vil der være masser af tid til spørgsmål. Jeg tænker, der er nogle spørgsmål, som I godt kunne komme på. Så her til at starte med, tænker jeg, Jake, ja eller nej, er Bitcoin mining spild af energi? Nej, det synes jeg ikke. Og jeg synes egentlig også, at alt det her mining, de her mining-snakke, vi har haft, de har jo kommet godt ind på de her emner. Og man kan også tage den helt tilbage til nu, alle dem, der var her i morges og hørte Joe Bryan og Lars. Hvis vi bare ser bort fra alt de her måder at udnytte strømmen på, så kan man jo måske være overbevist om, at selv hvis det ikke var en mulighed, så er det faktisk måske stadig ikke spild af energi, for vi løser et kæmpe problem, som vi har med vores fiat-penge. Men dertil så er det selvfølgelig super spændende, at man samtidig så kan begynde at kigge ind i de her alternative måder at udnytte varme og load balancing og så videre, man kan i forhold til mining. Ja. Så nej, ikke spild af energi. Jamen, kunne vi lige starte med at introducere os selv? Ja, det er måske en god idé. Skal vi lige gøre det? Det er min første gang, ikke? Jamen, hvis du lige hurtigt kan lave en hurtig præsentation af dig selv, Jake. Yes, ja, med Jake, og jeg er interesseret i Bitcoin, en entusiast, og så har jeg taget initiativ til det her 21-fællesskab, som der er mange, der har været så flinke og gode at bakke op omkring. Og så synes jeg, det er jo kæmpe, at Kev han har taget initiativ til den her konference, og fantastisk at se så mange, der er dukket op og har bakket op omkring det. Så det er i rundtal det, jeg har at sige. Og Steffen, hvis du kan introducere. Ja, hej. God eftermiddag alle sammen. Jeg hedder Steffen Frølund, og jeg er medlem af Folketinget, og måske en af de eneste MF'ere, som der har bare en lille smule tech-baggrund, og forstår så en lille smule på kryptovaluta, og også har taget nogle sværslag for at både beskytte, at det skulle blive værre for krypto, men også prøve at sætte nogle rammer på, at det kan blive bedre. Det sidste er ikke helt lykkes endnu, så det er også lidt vigtigt, hvor I sætter jeres kryds på tirsdag, hvis I går op i det her. Det kunne jo være, hvis man var fra Nordsjælland, det kunne være her. Men det bestemmer I selvfølgelig selv. Og så til spørgsmålet helt konkret, hvis jeg bare skal tage det videre der. Det er selvfølgelig ikke spild af energi. Altså, jeg tror, at Mastercards og Visa server, de bruger nok mere, hvis man sådan summerer det op, uden jeg kender tallet. Men det er jo ikke spild af energi at få samfundet til at have ordentlige smøremidler digitalt, og det gælder selvfølgelig også på vores betalinger. Så det er selvfølgelig noget, man skal kigge på. Og Johannes? Fedt. Jamen, I her kender allerede til mig. Så lad os sende den videre til Julius. Ja, hej alle sammen. Mit navn er Julius, og Jake og Kev og Johannes her er lidt nogle fellow bitcoiner, jeg har lært at kende her i København, blandt andet igennem Jakes 21-initiativ. Jeg hoppede ud i bitcoin for 4-5 år siden i 21 cirka, og siden da jeg prøver at leve på en Bitcoin-standard og har en virksomhed, som opererer på en Bitcoin-standard, som så her i seneste projekt har noget med mining at gøre. Jeg tænker, at vi kommer lidt nærmere ind på det. Så jeg er blevet spurgt, og det er jo mange interessante spørgsmål, vi har prøvet at få lidt svar på allerede i dag, ikke også? Hvad er penge? Og jeg mener jo også, at Bitcoin mining ikke er spild af energi. Jeg vil nærmest sige, at det er jo et sjovt måde at spørge nærmest, ikke også? Men det tænker jeg kommer vi lidt ind på her i talerunden. Men tak fordi jeg må være med her i dag. Jamen, jeg tænker lige vil starte ud med dig, Jake. Så, hvad er nogle af de måder, du har oplevet Bitcoin mining kunne udnyttes på? Nu ved jeg, at du har stået lidt over i hjørnet derovre, hvis der er nogen, der har lagt mærke til ham. Ja, altså, udover det, som der har været, I har jo været inde på det, i forhold til varmeudnyttelse og balancering af elnettet, så har der været for eksempel en firma, som hedder Gridless i Afrika, hvor de bruger Bitcoin mining som sådan en enabling technology, hvor de, hvis du kommer ud, man kan forestille sig, at du brænder diesel af i en lille by, hvor der er 100 hus, og så lige ved siden af, der ligger der måske en hydromulighed, altså en mulighed for at sætte et kraftværk op, som vil kunne udnytte det her vand, for så at generere strøm. Men
sådan et initiativ eller projekt kan måske ikke svare sig økonomisk, fordi at der ikke er nok efterspørgsel. Altså hvis du har 100 hus, eller det kunne også være mindre, det kunne være 20 hus, men så kan du så have en container eller 2 container med nogle bitcoin-minere i, så du altid har den her sidste aftager. Det vil sige, du kommer ikke, hvis du bygger et hydroanlæg, som producerer mere strøm, end der er kunder til, så har du så altid den sidste aftager i form af bitcoin-mining. Og når så der er en ny familie, der flytter ind, eller flere, og man har brug for mere strøm, så kan man bare slukke for de her miner. Så det kan være en måde også at, hvad kan man sige, egentlig fremme nogle nye energikilder. Jeg er lidt interesseret i alt det her atomkraftsnak, fordi der forestiller jeg mig, at det kunne være lidt det samme, også med, at det kan være, at du har svært ved at få... altså du kan ikke sådan lige slukke for et atomkraftværk, det skal køre hele tiden, og det kan være en af argumenterne, at der ikke er nok til at aftage den energi. Så der tænker jeg også, at der kunne være nogle ting, der var interessant i forhold til selvfølgelig først at få folk til at synes, at det er atomkraft i det hele taget er en god idé, energi eller idé, men så også, at hvis man kobler det sammen med bitcoin mining, så kunne det måske være en måde at finansiere sådan nogle projekter. Og der synes jeg egentlig, den falder meget godt over til Steffen, hvis der er nogle kommentarer til noget af det. Jeg ved, at du er meget engageret omkring atomkraft, og kunne måske se bitcoin mining som en del af det. Jamen, jeg er jo fuldstændig enig i det, der bliver fortalt, og den lille afrikanske landsby, du bruger som billede, kan man også skalere op og bruge som hele samfundets billede, faktisk. Det er bare et meget godt lille eksempel på det. Min interesse for, hvorfor vi skal have atomkraft i Danmark, starter et lidt andet sted end lige bitcoin mining, vil jeg sige. Så det er ikke sådan en efterrationalisering. Det er mange andre samfundshensyn. Men det er faktisk, jeg tror, at jeg vil gå længere og sige, at en af de problemer, vi har med vores energisystem i dag, det er, at vi har meget ustabile energikilder, der producerer lige pludselig rigtig meget, når solen skinner og vinden blæser, og andre perioder ingenting. Og i de perioder, hvor vi har ingen produktion, der bliver vi nødt til at gøre et eller andet, og der brænder vi biomasse af. Man kunne måske installere flere batterier, man kunne gøre alle mulige ting for at lukke de huller, importere fra naboerne, hvis man ellers tør lede sig an på, at de sender noget strøm til os, når vi har brug for den. Men det, som de her kilder har på den anden side, det er, at når man i gennemsnit skal have en eller anden mængde strøm, så kommer der også til at være perioder, hvor de producerer alt for meget. Og der har man i dag en lidt en blind tro på, at man skal satse på noget, der hedder PTX, Power to X, hvor man skal omdanne det til brint eller til metanol eller til andre drivmidler, man så kan brænde af på den anden tidspunkt. Men der er ekstremt store energitab undervejs, og der er ikke rigtig en business case i at sende det ned. Man tvinger det næsten ned i halsen på tyskerne i øjeblikket. Det kan ikke rigtig lade sig gøre. Og der er datacentre af alle mulige karakterer, men især også bitcoin mining, jo sådan en af de ting, som man principielt bare kunne sætte til, og så sige, nu er der virkelig overskudsproduktion fra en Vestas vindmøllepark et eller andet sted, øger business casen på det, fordi der normalt ikke vil være aftaget tilbage til den afrikanske landsby. Så det er jo noget, der kan virkelig stabilisere vores energiudsving i produktionen og lave en bedre business case på at sætte ny grøn strøm op. Så det er jo i sig selv en positiv fortælling. Ja, og hvis du bare fortsætter. Jeg kom jo også lidt ind på det før i min præsentation. Men noget, jeg glemte at sige, som jeg lige blev gjort opmærksom på her. En anden unik case, vi også har i Danmark, det er jo, at vi bor i et forholdsvis koldt land, og bitcoin mining producerer en masse overskudsvarme, som vi jo så også kan utilisere på den måde i forhold til fjernvarme. Så det er en ekstra brugbarhed, som bitcoin mining kan lægge oveni, som måske er noget, som kan gøre det til en endnu bedre idé for politikerne at begynde at kigge på det her. Jeg kunne godt tænke mig at stille et spørgsmål til Steffen. Hvis du skulle prøve at forklare til os, hvad din forståelse af bitcoin er, bare sådan helt generelt. Okay. On the spot. Jeg skal ikke ud fra, at du mener, at den tekniske redegørelse, det vil jo sidde og kede alle mennesker, men jeg tænker ud fra sådan et samfundsperspektiv, måske kunne jeg godt tillade mig sådan, hvordan er det egentlig, jeg tager det ned, og hvorfor er det overhovedet interessant for sådan en politiker som mig. Men det er jo bare fordi, at der er en måde, hvorpå man skal have overført værdier mellem mennesker, når vi handler sammen, og der har alle mulige valutaer sin gangbarhed, og der er jo en digital og en teknologisk udvikling på den front, og her er forskellige kryptovalutaer, men særdeleshed bitcoin, og hele den protokol og den verden er jo bare en smartere måde at gøre det på. Og derfor så er det vigtigt, at vi ikke stejler teknologisk i Danmark og Europa imod sådan nogle ting, fordi det er måske fremtiden. Der er jo mange, der satser på, kan jeg se. Og det synes jeg, at vi skal gøde jorden til og bane vejen for. Vi har en tendens i Europa til at vælge forkert i Prometheus-myten, hvor at man sådan set egentlig kan se, at ild kan både lyse og give varme, men det kan også være noget, man brænder sig på, og det kan jo også noget, man bruger aktivt til at brænde byer ned med. Og fordi det er lidt farligt, så siger vi så, nej, bliv væk, og så høster vi aldrig goderne af ilden metaforisk. Det er det, vi er gang i med alle mulige teknologier. Det kunne være atomkraft, som der lige bliver nævnt, men det gælder jo sådan set også kryptovalutaer, som der bliver holdt ud i strakt arm for samfundet, eller i hvert fald for nogle dele af samfundet, fordi det måske kan potentielt misbruges, eller har nogle potentielle skyggesider. Så vi er blevet for forsigtige, og har valgt forkert i Prometheus-myten, så
det er en bredere samtale, som ikke bare kun handler om Bitcoin, men der er noget med samfundets teknologipessimisme, som vi skal have vendt om, og det starter lidt sådan et sted som det her. Og så er der jo bare sådan helt for mit eget personlige vedkommende, er der også noget sådan et frihedselement i, at en nationalbank ikke kan sidde og styre pengemængden, og Mette Frederiksen ikke skal holde øje med, hvad for nogle transaktioner vi har og sådan noget. Yes. Jamen, Johannes, du kom lige ind på det lidt med det her overskudsvarme, der kan bruges, og der ved jeg jo eksempelvis, Julius, du har jo lidt et projekt i gang. Hvad kunne du bruge overskudsvarme til? Hvad kunne du bruge den her varme for Bitcoin miner til generelt set? Ja, altså som sagt, så er der jo mulighed for at stille sig mange spørgsmål omkring Bitcoin. Vi har været lidt om, du nævnte med AI, hvor går rejsen hen, men for at komme tilbage til mining-delen, så har vi prøvet at tænke på den energi, der allerede er der. Hvad kan man bruge den til, og hvad er egentlig spil i ikke at mine under de rigtige forudsætninger? Og varmeovnen deroppe, som Drake har med fra 21 Energy, er jo egentlig, vil jeg mene, rimelig lige til at forstå. Du stikker den ind i en stikkontakt, ikke også? Og så kommer der varme ud, og den ene, eller med den miner du så også Bitcoin i tillæg. Og hvis du bruger en traditionel varmeovn, er der ikke noget Bitcoin mining i tillæg. Vi har vi er i gang med at bygge den her miner ind i en sauna. Og ikke i selveste varme sauna-rummet, men ved siden af, og så bliver varm luft eller ventet ind i saunaen, og giver saunaen en base heat på 40 grader, og så skal din saunaovn så kunne heate deltaen typisk op til 90 grader, lad os sige det. Og det under de rigtige forudsætninger begynder at være både en interessant business case, en god treasury case, hvis du begynder at holde det på lang tid. Og per design, vi har været lidt omkring det, så søger jo Bitcoin mining altid efter den billigste energi, ikke også? Det er den billigste, og undskyld også her med på mit dansk er lidt rusten. Men den billigste og den mest effektive form for energi, ikke også? Og vi har masser af overskudsenergi, som kan bruges i alle mulige industrielle settings, men også på sådan et privat setting på en enkelt sauna. Vi vil så også begynde at egentlig argumentere for, hvorfor et fitnesscenter, som alligevel har en sauna kørende hele dagen, ikke også ikke plotter sådan en miner ind i deres system, og det skal vi prøve at snakke lidt om, og forhåbentlig hjælpe nogle use cases i gang her i Danmark. Så det er jo egentlig netop derfor at sige, man kan se på Bitcoin og Bitcoin mining jo fra forskellige linser og forskellige perspektiver. Det jeg også har lagt lidt mærke til her i dag under de meget spændende foredrag, er jo egentlig lidt definition af, hvad er Bitcoin egentlig også, og Bitcoin kan være mange ting. Jeg er egentlig efter de her 4 år kommet lidt tilbage til, at Bitcoin egentlig i gåseøjne bare er penge, og det er den bedste form for penge, ikke også? Og når man så for virkelig for glæde af at mine og bruge mining, så er det jo en del af regnestykket, kan man sige, at du tror på, at decentrale penge og det digitale guld, som mange kalder det, har en værdi i sig selv. Så det er i hvert fald lidt den måde, vi prøver at tænke de her nye teknologier ind i det, vi kender fra Danmark og har tilgængeligt her. Ja, super fedt. Og hvor kunne man læse mere om det, hvis man var nysgerrig på det? Jeg ved, at Sauna Goose er blevet helt store åbenbart de sidste par år, så hvor man kan læse lidt mere omkring det projekt? Jeg kan selvfølgelig bare gå på vores hjemmeside. Jeg tænker, vi deler det bagefter, men det er simpelthen sauna.lyn.page, og det er under den projektside, vi launcher nu her i april, skal vi tage det her produkt virkelig til markedet. Super fedt. Og jeg ved, at du har også lidt med overskudsvarme at gøre. Jeg kan se, du har stået lidt nede i boden hernede. Kan du prøve at fortælle lidt om... Ja, altså nede i hjørnet dernede har jeg en miner, der hedder en Ofen 2 fra 21 Energy, som er
hører til i Østrig. Og det er så sådan en, hvor det, hvad kan jeg sige, det er luftvarme, man bruger og udnytter her. Det er egentlig bare en radiator, som så også miner bitcoin. Og ellers så er der jo mulighed for hydro-mining, hvor du ligesom på en vandkølet computer har en kold ind og en varm ud, og dem kan man skalere op til ret store, og det jeg tror også, det der blev talt om tidligere i forhold til, hvis man skal introducere den her teknologi til centralvarmeanlæg og så videre, så vil du kunne gøre det på den måde med hydro. Og BTC Hell, som står herude, en super konference også, som man kunne udnytte muligheden for at købe en billet til i Finland. Der har de også lavet vildmarksbad, hvor du så sidder i vildmarksbad, der står en X19 ved siden af og varmer op. Så der er mange, der kan tænkes mange forskellige brugsscenarier ind. Julius og jeg har også arbejdet eller forsøgt at komme i gang med lidt nogle sjove projekter, hvor vi stiftede bekendtskab med nogen, der udnyttede det i industrien til fiskeopdræt. Der var en bilvask, som bilvask, og som flere nok allerede ved, nede i Holland, der bruger de det også til at opvarme nogle drivhuse til dyrkning af grøntsager og så videre. Så der er mange måder, man kan tænke bitcoin mining ind. Altså, så snart der skal bruges noget varme, så kan det også bruges. Og et lille plug, så klokken 19, så vil der faktisk være en auktion på den her Ofen 2 til en værdi af 14-15.000 kroner, hvor man kan byde på den. Så kan det være, at man kan varme sit sommerhus op, eller sit ekstra rum, eller lignende. Lige nøjagtigt. Jeg ved ikke om, Steffen, havde du lidt ekstra, du vil fortælle lige omkring med, i forhold til det her med varme, at det kan udnyttes og det hele? Ja, det kan jeg måske godt sige lidt. Altså igen ned fra det små og decentrale, måske op på samfundsniveauet, og tænke, hvorfor er det, vi egentlig kan bruge det her til noget? Og der bliver det også lidt mere generelt, fordi det er jo sådan set egentlig datacenter over en bred kamp, men det er faktisk forbudt for datacenter i dag at sende deres overskudsvarme tilbage til fjernvarmenettet, og det er jo bare et godt sted at starte, at man kunne fjerne det, fordi det vil også amputere bare konkrete bitcoin-mining-projekter, hvis de datacenter bare kun skulle mine, kan man sige. Så der kan man jo starte, og det er jo egentlig åndssvagt, at vi sidder og lader 70% af energien eller sådan noget lignende fra de der datacenter fise lige ud i atmosfæren, uden at kapre det til noget. Så det er en rigtig god grøn business case i. Og så vil jeg måske lige komme tilbage til det der med, at hvornår vi har overskudsenergi, fordi det sætter sig jo i priserne på energi, og når man kigger i Danmark, så har man jo perioder, hvor man tror, det er jo sådan instinktivt lyder det godt, at der er negative energipriser, eller prisen på strøm er 0. Det er måske særdeleshed midt på dagen, når solen den virkelig skinner. Det er jo sådan nogle perioder, hvor der er brug for at gøre et eller andet med det, og jeg tænker da, at nu koster sådan en enhed jo sikkert nok noget, men business casen i inputtet, når det er 0, eller måske endda negativt, så kan man da sidde og tjene penge på at tage strøm af nettet, fordi der er nogen, der gerne vil af med den, som de ikke kan komme af med ellers, og så kan man også måske tjene lidt ved siden af på selve mining-aktionen. Så der er jo også nogle... På samfundsnytteniveau kan man også få stabiliseret elprisen, og hvilket jeg tror kan give incitamenter til at lave nogle flere investeringer i at producere noget mere strøm i det hele taget. Så det var måske de ord, jeg havde til det. Må jeg lige tilføje noget? Jeg læste en artikel for nylig fra TV2, som siger, at omkring 100, tror det var 77 vindprojekter lige nu er sat på pause, på grund af, at elnettet simpelthen ikke kan håndtere det. Vi har snakket om det før, men vi har en rigtig stærk case i Danmark. Vi har 57% af vores strøm kommer fra vindmøller sidste år. Jeg tror, det er 11 terawatt, der bliver sendt til Tyskland af overskudsstrøm. Og vi har 700 timer med negativ elpris. Det resulterer i, at vores elnet skal arbejde endnu hårdere, og det er rigtig svært for det at følge med. Så det er her, hvor Bitcoin mining i princippet kan gå ind og tage noget af den her overlast, eller overskudsstrøm, og samtidig med dem, så kan vi balancere elnettet. Og jeg tror for mit vedkommende, det er rigtig fedt at se, Steffen, at vi faktisk har en politiker i Danmark, som forstår det her koncept. Så måske et spørgsmål, jeg kunne skyde tilbage til ham, kunne være, hvad kunne vi gøre, os der sidder her, for at prøve at få flere politikere til at forstå det her. Nu snakker vi ikke om Bitcoin som et filosofisk spørgsmål og penge og ting og sager, men selve use-casen af, at Bitcoin er bevist i udlandet. Der er stater i Bhutan for eksempel miner Bitcoin. Paraguay er lige begyndt at gøre det samme på statsniveau. Som jeg viste jer før, så tror jeg, var det 13 forskellige lande lige nu miner Bitcoin på statsniveau. Så der er en use case, vi kan se det bevist i omverdenen, at det her det kan lade sig gøre. Og vi har en unik case i Danmark, fordi vi har så meget overskudsstrøm. Så hvad kan vi måske gøre for, at jer politikere kan forstå det her og se brugbarheden?
Jamen, det er jo det helt store spørgsmål. Det er jo altså, hvordan ændrer man en stor holdning, og hvordan får man de store befolkningsgrupper med sig. Men altså, der er jo noget med adoptionen af kryptovaluta i det hele taget i befolkningen, der sætter sig i, at der er måske lidt flere mennesker, der har en tilbøjelighed til at tænke lidt mere over det politisk, og også stemme på nogen, der måske forstår det. Så med tiden, kan man sige, der bliver der jo skiftet ud i de politikere, der sidder derinde, eller også så skal de skifte deres holdninger ud. Så det er den ene mekanisme til, at det ligesom sker, men det er måske sådan lidt langsomt. Og så er der den anden mekanisme, det er jo ved at demonstrere, at man har gang i noget, der rent faktisk virker, og så bare med eksemplets magt, og at det fungerer, fysikkens lov. Man kan ikke, selvom man er politiker, så kan man ikke gå på vandet eller falde opad. Der er ligesom nogle ting, der sker. Det er lidt flipsiden at snakke om batterier, det her. Fordi grund til, at man snakker så meget om batterier i Danmark, det er jo fordi, vi der er perioder, hvor de her ting ingen producerer. Så man har sådan lidt en politisk samtale om, skal man måske til nogle energiparker eller VE-anlæg ligesom kræve, der er batterier med, så de kan levere et eller andet stabilt ud. Flipsiden af det er jo så, at de bliver nødt til det, der hedder curtailment. Det vil sige, at man faktisk beskærer, hvor meget de kan levere nogle gange, fordi nettet ikke kan tage med det. Og det er jo et kæmpe tab for dem, der stiller det op. Måske skulle man kræve, det lyder ikke specielt liberalt, så jeg tror ikke, jeg foreslår det her, men nu tænker jeg bare højt. Man må jo godt sige til udbydere, at det kunne måske være en god idé, I både have batteri og en eller anden form for aftag af jeres overproduktion. Så må I selv vælge, om det er et PTX-anlæg, en Bitcoin-miner eller et eller andet, et datacenter, der kører Facebooks algoritmer, eller hvad fanden ved jeg. Men det må I selv om, men det kunne ligesom være, så har I selv en bedre business case, men I har også noget, I leverer stabilt ud på nettet, når vi beder om det. Må jeg lige tilføje noget til det? Lige præcis, hvad du nævner her, er faktisk noget, vi har prøvet at arbejde lidt på i Orange Real, min virksomhed. Lige nu i Danmark, så sidder der omkring 6.000 telco-master rundt omkring, og de er sat op sådan, så at hvis vores el lige pludselig går, så skal de tændes. Altså, der sidder en masse batterier i dem her, og de skal tændes, sådan så vi stadig kan ringe til hinanden. De her batterier, de skal altså slukkes og tændes en gang imellem, eller de skal drænes og fyldes en gang imellem for at bevare holdbarheden på de her batterier, eller levetiden på de her batterier. Så når det sker, så dræner vi også bare batterier ud i ingenting. Så som Kevin, eller som Steffen siger her, hvis man i de her 6.000 telco-master sætter en Bitcoin-miner op, som er klar til, selvfølgelig som der bliver sagt, når der er overskudsstrøm, så kan de gå ind og tage over. Men også når de her batterier, de skal slukkes og tændes, eller tømmes og tændes, så kan de ligesom træde ind og tage den strøm, som går til spil. Det er små cases, men jo mere af sådan noget her, og som jeg også var inde på før i min præsentation, hvis jeg lige pludselig er meget mere profitabel end Bitcoin mining, så er det lige præcis nogle her ting, som vi skal have indbygget i den danske infrastruktur, og det er derfor, vi skal have politikerne til at forstå det. Hvis jeg lige må tilføje en kommentar til det, fordi det er fuldstændig rigtigt, men en af de helt store flaskehalse, vi har, det er vores elnet i øjeblikket. Det er, vi har jo sådan set lavet en energipolitik, hvor vi flytter produktionen så langt væk fra det, hvor det skal forbruges som muligt. Og med udsvingene, vi sender ind på nettet, så skal man ligesom dimensionere motorvejen til, når der er myldretid, kan man sige, når der bliver produceret mest. Så vi har både brug for, at der skal komme mere igennem nettet, og det skal transportere længere. Og det gør det jo ekstremt svært, og derfor så hører man alle de historier om energinet, og det ikke går specielt godt med det. En måde at komme det i møde på, er jo, at man putter produktionen tættere på forbruget. Det kunne for eksempel være atomkraftværker tættere på forbruget, i stedet for at smide det ud langt ud på havet, så lægge det der, hvor vi har biomasseværker i dag, for eksempel. Men det kunne også være ting som, at man så har batterier og miners tættere på produktionsenhederne, så det, der rent faktisk kommer ud på nettet, i hvert fald ikke aldrig har en myldretid, hvis man skal bruge den metafor, men har en mere stabil ud, så lemper vi også presset på vores elnet, og gør det faktisk i det hele taget hurtigere og nemmere og billigere at komme i mål med det, vi gerne vil opnå med den grønne omstilling. Og flaskehalsen lige nu er faktisk elnet, og ikke så meget at opstille mere produktion, men det er mere at få tingene hen til det, hvor det skal være. Super fedt. Jeg ved ikke, hvis der ikke er nogen yderligere kommentarer her, så om der måske er nogle spørgsmål, der kunne blive stillet her. Ja. Jeg vil bare lige pointere, at det var til Steffen, at Apple Center Viborg leverer overskudsvarme til Viborg Fjernvarme i år. 50 megawatt. Hvor mange miner bitcoin herinde? Hey. Rock and roll. Og ellers nogen, der har noget spørgsmål? Yes. Jamen, som Johannes var inde på tidligere, så skal vi også prøve at overbevise politikere om det her, at det er ikke kun, at vi holder konferencer, der kan orange-pille folk rundt omkring. Så jeg kunne vældig godt tænke mig at spørge dig, Steffen, hvordan står det til inde på Christiansborg? Er du den eneste endnu, der
ved bare lidt om bitcoin, eller begynder der at ske noget? Altså, den nedslående bemærkning er jo, at der ikke er særlig mange, der interesserer sig for det, eller ved noget om det. Det er jo af mange forskellige typer af samfundet. Folk de ender op i politik, og der er rigtig mange ældre mennesker, som der måske ikke har fulgt med i den teknologiske udvikling, og synes, politik handler mere om noget andet i samfundet, end lige den teknologiske udvikling. Så der er ikke mange af os. Men det er ikke, fordi jeg skal sidde og sige, at jeg er den eneste. Jeg kan godt pege på nogle andre, der også har en vis form for tech-forståelse, og måske også bare kvæg deres ordførerskab, og aldrig rigtig har omdrejet om, eller været rundt om det. Jeg er helt sikker på, at sådan en som Stinus Lindgren fra De Radikale, han har fattet det. Mohamed Rona fra Moderaterne har også fattet det. Og så er der også et par andre i mit eget parti, der har fattet blandt andet Alexander Ryle og Mads Strange, hvis man skulle finde på at skulle stemme ind i København, for eksempel. Så der er også andre, man kan pege på. Men fælles for dem, det er måske, de er sådan lidt mere naturvidenskabelige, lidt mere stemagtige, lidt yngre, og tydeligvis også, alle dem, jeg kunne nævne, var så også mænd tilfældigvis. Det ved jeg ikke om, det er jo heller ikke, fordi der kun er mænd her, men det er også en lille bias med det der. Men som jeg sagde før, så sker der jo noget med, hvor man ligesom bliver nødt til, selvom man måske ikke er specialist på noget, jeg ved måske ikke specielt meget om børnehaver eller sundhedssektoren, så må man alligevel godt tage nogle andre menneskers gode råd ind og så sige, okay, jeg kan tør godt mene det her om børnehaver og sundhedssektoren, selvom det ikke er mit specialområde. Fordi der er et eller andet klogt om det, og mange mennesker mener det, så er det nok noget om det. Og sådan er det jo også på teknologifronten, og særdeleshed også på krypto. Så jeg tror, der er helt parallelt til atomkraftsnakken i øvrigt også, der er også bare sket en holdningsændring i befolkningen, og så sker der også en holdningsændring hos politikerne, fordi de, ja, som sagt, der er den her selvfødende mekanisme i det. Den er bare for langsom, og derfor så synes jeg, at man skal også ud og demonstrere alt, hvad man overhovedet kan, at det virker. Og samtidig også undgå, bare et godt råd til miljøet, altså undgå for mange brødne kar, de dårlige historier, som der kan blive pustet op og blive brugt imod os, siger jeg. Og så får nogle flere af de her stakkels historier med folk, der er blevet beskattet fra hus og hjem og gået ned. Altså, det er jo synd for dem, men det er jo også de her historier, der er med til at sætte lys på, hvorfor at vi ikke behandler teknologierne godt i Danmark. Ellers nogle spørgsmål? Ja. Jeg har et par spørgsmål, hvis jeg må. Jeg har lært i dag, at meget af vores energi i Danmark kommer fra vindmøller. Men det lyder til, at de bruger ikke overskydende energi, når der er mindre behov til at mine. Det sker stort set ikke, eller hvad? Nej. Hvad så med batterier? Bruger de for eksempel Tesla Megapacks til at opbevare den overskydende energi, så den kan sælges senere, når den er mere værd? Eller, altså, hvordan ser det ud med det i Danmark? Jamen, der findes batteripakker, det er så godt nok ikke lige Tesla Packs, men der findes rundt omkring ting, der bliver etableret. Det største projekt er blevet lagt på Bornholm, fordi de har ekstra meget brug for at kunne håndtere et klippet kabel, kan man sige. Men dimensionering af de her batteripakker, selvom at man ser en nedadgående priskurve på dem, og jeg er egentlig også meget bullish på, at det kommer til at hjælpe os rigtig langt hen ad vejen, så er det bare så store volumener batterier, vi skal til, og det skal så meget længere ned i pris for at kunne håndtere de dagevis af manglende strøm, vi nogle gange har. Og hvis vi skal være rigtig uafhængige af naboer, hvor vi heller ikke skal være afhængige af svensk atomkraft eller norsk hydro, så skal vi have endnu mere batterier. Så det er noget, der kan bidrage til løsningen, men det er ikke hele løsningen. Og så er det fuldstændig rigtigt, du starter med at sige, det er, at der er perioder, hvor vi producerer meget mere vind, kan man sige, end vi er i stand til at stoppe ned i gridet, og så må man lave det, der hedder curtailment, og så stopper man simpelthen bare møllerne. Vi kunne godt høste, men vi gør det ikke, fordi der er ikke noget sted at putte det hen. Og det er så der, den her tanke om Power to X er opstået. Brintrøret til Tyskland, og der er måske nogen, der har hørt nyheder om, hvor der er ikke rigtig nogen, der har booket ind, at de gerne vil sende brinten, for der er ikke nogen, der på den anden ende af det rør rent faktisk har booket ind, at de gerne vil købe det. Men vi har bygget det alligevel, eller kommer til at bygge det alligevel. Fordi det lover jo vindmølleproducenterne et sted at sende deres overskudsstrøm hen, så vi skulle have mindre curtailment, og derved så er der længere perioder, hvor de kan rent faktisk tjene nogle penge på at sælge deres strøm. Så det er en god business case for dem, at vi så tvinger noget brint ned til Tyskland, men der er ikke nogen, der aftager brinten. Men lige præcis i det her forum, der er der jo konkret nogen hele tiden, der aftager metaforisk brinten. Altså, at der er noget, der bliver minet, der har en værdi for nogen derude. Så det er jo alt andet lige en bedre business case, bare fordi man ved, der er et helt marked for det. Og det er ikke bare en drøm om et brintmarked, det er jo rent faktisk noget, der sker i dag. Så jeg tænker allerede her, at der er en god historie. Man skulle da næsten forestille sig, at Vestas vil have en R&D-afdeling, der vil sidde med at kunne sige, hvad sker der, hvis man putter en miner og et batteri på en mølle? Hvad er business case for det? Det vil jeg da håbe, de tænkte. Det må man da håbe, ja. Det ville være dumt andet end at tænke over det. Jeg er helt enig med dig i. Jeg har yderligere et par spørgsmål. Et spørgsmål, der er et par spørgsmål i det. Som jeg kan forstå det, så i dag er atomkraftværk og, kan man sige, mini-atomkraftværk virkelig en meget sikker teknologi, som forurener endnu mindre end for eksempel det at producere vindmøller, som bliver skabt af fossilbrændstoffer blandt andet, og som i øvrigt aldrig nedbrydes.
Hvad ligger sådan gennemsnitsprisen på en kilowatt-time i Danmark for os som befolkning, og hvad koster det, hvis man producerer den energi via atomkraft i Danmark? Og hvordan ser det politisk ud for det? Er det noget, man stadigvæk er meget modstander i Danmark, eller hvad? Så der er et par spørgsmål der. Jeg sidder bare og kører solo-panel, kan jeg høre. I må også gerne spørge de andre her om noget. Okay, så må jeg starte, Jørgen? Atomkraft er alt andet lige en dyrere energiform at opstille og bygge, end en vindmøllepark er, også hvis du bare sammenligner dens kapacitet. Men det har nogle andre fordele, blandt andet, at man, som jeg sagde før, man sparer rigtig meget på elnettet, man har ikke de her curtailment-perioder, man kan levere stabilt, så man får en bedre strømpris i snit på det, man etablerer, så værdien af strømmen er alt andet lige højere, kan man sige. Og så har du ret i alt det der med ressourcer, og hvor meget det fylder, og man ikke behøver at bruge så meget natur osv. Så det er ligesom alle argumenterne for det. Og det politiske landskab er jo i virkeligheden, at alle de blå partier, bare så sent som i onsdag, så var vi ude at besøge en virksomhed, der hedder Saltfos. Jeg havde arrangeret sammen med direktøren for Saltfos, at alle de blå partiledere, så det er alt fra Dansk Folkeparti til Venstres partiledere, var ude og besøge den her virksomhed, og Saltfos arbejder med små, moderne atomreaktorer med smeltesalgsteknologier, som er endnu sikrere, end hvad man ellers putter på markedet i øjeblikket. Og så ved man, fordi at Energistyrelsen, det er jo et lille gennembrud, der er sket under den her sidste regering faktisk, men det er, at de faktisk begynder at regne lidt på det her med atomkraft i det danske mix, og hvad vil det gøre med strømpriserne? Og selvom det er en lidt dyre energiform at etablere, så vil det faktisk sænke strømpriserne for forbrugeren, fordi der kommer for det første mere strøm i nettet, men også på de helt rigtige tidspunkter, og det er det store argument. Så man faktisk kilowatt-timen, og hvor meget det flytter sig, det kan jeg ikke huske de tal, men jeg kan bare fortælle, at det vil blive billigere, hvis man etablerede det ud fra deres scenariemodel. Og var der ellers nogen, som der lige havde et spørgsmål, de store grupper med? Ja. Vi udnytter, at der er en politiker, så det bliver også et spørgsmål til dig, Steffen. Det er bare, når vi snakker om, at herinde, der snakker vi meget bitcoin, men nu er der valgkamp, og der fylder det her jo slet ikke så meget. Vi så i USA, da der var valgt efter nogle år siden, som Elizabeth Warren, der var ude og tale meget mod krypto, og det virker lidt som om, det blev sådan en, at stemningen lidt vendte imod hende. Men herhjemme, er det en vindersag at tale om krypto, eller omvendt, at hvis ikke vi snakker så meget om det, så er det måske også, fordi der ikke er så mange stemmer i det, og man måske risikerer lidt at stikke næsen lidt for langt fra, på noget, som den gennemsnitlige dansker synes er sådan lidt iffy på det her krypto. Må jeg lige tilføje noget? Altså, jeg tror, det er Chain Analysis, der lige har lavet noget data på, at der cirka er 400.000 danskere, som har krypto lige nu. Så det er forholdsvis mange, men der er nok mange af dem, som ikke gider at sige det højt. Så jeg kunne forestille mig, at det stadig godt kunne påvirke deres, hvor de sætter deres kryds, selvom de måske ikke møder op her i dag. Jamen, det er jeg jo for det første enig i. Jeg tror, der er et stort... det er jo ikke et flertal, så et silent majority er det ikke, men en silent minority, men stor nok til, at det er værd at tage i betragtning. Og også værd at interessere sig lidt for, og selvfølgelig også en årsag til, jeg er i dag. Men jeg synes, der er en ting, det der med sådan politisk stemmemaksimering, og hvor tror man, der er noget at hente og ikke at hente og sådan noget, men det er en ting. Og så synes jeg, der er den lidt mere reelle måde at være politiker på. Det er jo ikke bare at gå lidt op i de ting, som der betyder noget og kan give mening. Og når der er en uretfærdighed på skatteområdet på krypto, så er der noget, man skal kigge på, uanset om det er en eller 400.000 stemmer, der er høst i det. Det synes jeg er det underliggende princip. Men der er en strømning derude, og der er der mange mennesker i min indbakke rundt omkring mine sociale medier, som jeg kan se har et eller andet relation til kryptomiljøet, som kommenterer positivt på det. Så der er der også en position at tage i det, og tale miljøets sag. Helt sikkert. Kan lige tilføje, Steffen? Altså, vi havde jo en super foredrag her i starten i morges af Joe, som fortæller os, hvad problemet er, ikke også? Det var cirka 35 minutter. Hvordan tror du, det blev set, hvis du tog den med på borgen, siger vi bare, ikke også, og spiller den, og så identificerer vi helt klart, hvad problemet er, og så ser vi på foredraget om, hvor meget frit energi der er, og hvor meget man kan gøre, ikke også? Og så tror jeg, at måske ikke man behøver at være så meget ekspert egentlig heller, for at komme frem til de konklusioner, som er godt for Danmark. Lad os sige bare på den måde. Mens du lige stiller det spørgsmål og forklarer det, så kommer jeg i tanke om ting, vi burde gøre. Vi burde jo sådan set egentlig i den næste folketingssamling lave en høring på Christiansborg, som er sådan et værktøj, hvor man kan invitere alle mulige interessenter inden for et eller andet område.
det findes alt. Altså, det sker på sundhedsområdet, det sker på alle mulige etiske spørgsmål, og vi har også haft det på atomkraft og energispørgsmål og sådan noget, men vi burde da have det på kryptovalutaområdet i større omfang, i stedet for, at det vi jo virkelig har haft gang i, det er jo bare at have inviteret nogle interessenter ind til nogle lukkede møder i et gruppeværelse, og så sidder vi egentlig bare og bliver klogere på, hvordan kan vi designe vores politik. Men vi skal da lidt ud i det åbne, og vi skal da have nogen til at træde frem og komme og tale om det, og invitere noget presse, og få det til at være lidt en ting, altså bruge den samme playbook, som vi har lavet på atomkraft. Det er da bare det, vi skal gøre her. Så det vil jeg da synes var en god ting at gøre. Hvis I har lyst til at dukke op. Ellers nogen, der er et spørgsmål her. Nu nævnte Julius, at vi hørte foredrag om Mors, det hørte du selvfølgelig ikke, men altså, hvor ligesom man identificerer, hvad er problemet, og et af problemerne er selvfølgelig det her med, at vi har valuta lige nu, fiat valuta, hvor man kan printe ekstra penge. Det er det, der er problemet. Du siger krypto meget. Det kan jeg godt forstå. Men hvis vi ser bort fra bitcoin, så er alt den krypto har jo samme problem, som fiat valuta har. Det kan godt være, de pakker det pænere ind, og det hedder det ene og det andet osv., men der er jo fundamentalt samme problem. Så hvordan ser I det inde på borgerne? Ser I forskel på bitcoin og krypto? Eller er det for jer det samme? Godt spørgsmål. Jeg vil meget nødig være en pick the winners-agtig politiker. Jeg synes, der skal være sådan brede, ensartede spilleplader, og så må de bedste og dygtigste teknologier, der er bedst til at promovere sig og få adoption, fordi de er dygtigere og bedre, som de sikkert er, vinde det game. Så der er ikke noget med, at man skal sådan på politisk hold sige, det tror vi bedre på, eller det tror vi mindre på. Ligesom jeg ikke har en holdning til, om det er Remas egen mælk eller Arla, du vælger nede i supermarkedet. Det må du sådan set selv finde ud af med priser og hvad du bedst kan lide smagen af osv. Men på skatteområdet er der jo mange forskellige karakteristika, og det er endda endt med at hedde kryptoaktiver nu i skattesprog inde i Skatteministeriet, fordi der er så mange forskellige ting at håndtere. Og det nytter ikke nødvendigvis noget at putte dem alle sammen i den samme skattelovgivning, som den er i dag for det første. Og heller ikke, når de så har foreslået at lave noget om, så putte dem alle sammen over i en anden og værre skattelovgivning. Men jeg kunne godt forestille mig, at der bliver nødt til at være forskellige beskatningsregimer, fordi nogle af, nu siger jeg bare kryptoaktiverne for at bruge det samme sprog, har måske mere karakter af et investeringsobjekt. Nogle er en reel valuta, man handler i. Nogle er nogle finansielle kontrakter. Og i den virkelige verden, der er bare det er en valuta, en finansiel kontrakt og et investeringsobjekt bliver beskattet på 3 forskellige måder. Det kunne godt være, at man skulle beholde den logik, men bare inden for det digitale space også. Så svaret er jo ja, vi skal behandle tingene forskelligt ud fra, hvad de er. Men vi skal ikke sidde og sige, nu skal den ene have en fordel frem for den anden, eller vi skal gøre noget for at dreje den ene eller anden teknologi frem. Det synes jeg ikke i hvert fald. Men man kunne også argumentere for, at det jo ikke, altså man kan sige, at vi kunne tage vores valuta tilbage på en guldstandard. Men vi vil nok aldrig tage vores valuta tilbage på en kornstandard, for eksempel. Altså, det er jo også at vælge en vinder, kan man sige, med ved guld. Men der er jo forskel på guld og korn, eller plastiklåg, eller et eller andet. Jeg tror, hvor du vil hen nu, skulle man måske prøve at se, om man kunne få bitcoin til at være en eller anden form for standard i Danmark, ligesom man har gjort i nogle andre lande. Det er jeg ikke afvisende overfor. Det synes jeg kunne være meget sjovt at sige, at det skulle være et gangbart betalingsmiddel. Jamen, det var lige mit nøgleord, det der med en gangbar betalingsmiddel, fordi her har vi jo en teknologi, som ikke bare er 10 eller 20 eller 30% bedre end Dankort eller MobilePay eller hvad det er. Det er 100 gange bedre. Jeg kender ikke tallene, skal være ærlig, men jeg ved bare, at alle erhvervsdrivende, de hader at skulle betale 1, 2, 3, 4% til Visa eller MobilePay eller hvem det er, der sidder og behandler det der undervejs. Det kan Bitcoin jo gøre for 1% af den omkostning, eller mindre. Og der er jo kæmpe mulighed for at lave forretninger, der kan tage den der arbitrage. Og hvis man tænker over, hvad 1%, eller 2, eller 3, eller 4% er på alle transaktioner, når de der penge er brugt 5, 10, 20 gange, udover at betale skat hver gang selvfølgelig, så er der jo også gået rigtig meget til bankerne, ikke? Det er jo en parasitvirksomhed, der bruger det her. Så jeg synes jo også, der er det der med netværksvirksomheder, at teknologien skal ikke bare være 10% bedre, før den vinder indpas, den skal være 10 gange bedre. Og det synes jeg, vi har en teknologi, der er her, og der kan jo spare samfundet for rigtig mange penge. Problemet er skattereglerne, ikke? Og der synes jeg, at det kunne være en måde at snakke ind i det her på, at sige, at kan vi få lov at betale med bitcoin, uden det er en skattepligtig aktion på mindre beløb, hvad skal vi sige, under 100.000 kroner, eller hvad det er, så er vi godt på vej. Så det synes jeg godt var en politisk one-liner, som er let at kommunikere, som man skulle tage med i valgkampen.
Jamen, det er jeg fuldstændig 100% enig i, at om det overhovedet skulle blive en gangbar valuta, så starter det jo med, at man ikke beskatter hver enkelt transaktion. Det vil være fuldstændig hovedløst, at hver eneste gang, udover lige at moms måske lidt svarer lidt af det, men hver eneste gang, du handlede noget nogen sted, så skulle du også betale forskellen i, hvad den var værd i forhold til, hvad den startede med at være, inden du handlede. Altså, det giver ingen mening, og et bureaukratisk helvede opstår meget hurtigt, så det er jo selvfølgelig der, man starter. På de teknologier, som har valutakarakter, så er der selvfølgelig nogle andre kryptoaktiver, der har nogle andre karakterer, man måske skal beskatte på en anden måde. Det kunne være, at der var nogen, der godt gav mening, at det var et transaktionsøjeblik, i stedet for eksempel, hvis det var en finansiel kontrakt, som vi gør med sådan noget. Så, men det starter der, ellers så kan adoption jo aldrig ske. Så tænker vi tager i hvert fald lige et spørgsmål. Jeg vil starte med at sige, at problemet er jo ikke, at vi har Steffen her i dag. Ham skal vi jo ikke overbevise om mange af de her ting. Så mit spørgsmål til dig, Steffen, det er mere, hvordan er de andre borgerlige partier på det her? Ikke? Hvordan ser DF, hvordan ser konservative Venstre mod krypto? Og hvis der sker en ændring af magten, vil vi så se ændringer på det område? Altså, jeg er jo ikke kommet for at bashe andre partier, og jeg ved også, det er en valgperiode, og det kan også sådan... man kan også sidde og mele sin egen kage for meget, og så bliver det jo sådan lidt mærkeligt. Så det har jeg ikke tænkt mig at sige andet, end at de ordfører, der har været på skatteområdet for de partier, du nævner, har ikke interesseret sig for det overhovedet. Det har reelt set kun været mig og Mohamed Rone fra Moderaterne, der har bragt noget som helst på banen politisk på de her sager her. Så det er måske kun de to partier, der har noget troværdigt at sige om det. Men derfor, når jeg så alligevel er håbefuld for, hvad det kunne gøre i fremadrettet, et blot flertal, der vil der være en spilleplade, hvor man sagtens kunne spille det ind og få gjort noget ved det, fordi de partier er ikke imod det. Det er ikke derfor, de ikke interesserer sig for det. Det er bare fordi, de ikke har interesseret sig for det, eller forstået det, eller haft tid til det, eller fundet det vigtigere end de andre sager, de har koncentreret sig om, osv. De har måske fundet deres niche et andet sted, hvor jeg ikke har befundet mig. Så jeg tror, at det er muligt at overbevise de fleste blå partier om, det er en god idé. Jeg tror, det er rigtig svært at overbevise Socialdemokratiet om, at det er en god idé. Så det er jo på en eller anden måde rundt om det. Jeg ved ikke, om der er nogen sådan lidt mere anarkistiske dele ude på Enhedslisten og Alternativet, der måske også kunne synes, det var sjovt sådan noget her. Det kan godt være, at der er en eller anden hesteskudsteori omkring det. Men for at finde et flertal, hvor der for alvor kan ske noget, så skal der være tilstrækkeligt mange mandater til højre for Socialdemokratiet. Det er min analyse af situationen. Det kan godt være, at man kan presse S med ind i et eller andet form for kompromis, men det bliver aldrig helt godt på det her område. Vi har lige aller sidste spørgsmål, helt ned fra bagerste række. Er problemet ikke lidt, når det er sådan, at man bruger formuleringen kryptoaktiver, at man forvirrer alle de andre ret meget? Fordi lige pludselig så får man grupperet bitcoin sammen med finansielle kontrakter, sammen med NFT'er, sammen med forskellige tokens, som bliver lavet af tynd luft. Altså, vil det ikke være klart nemmere at forklare folk, hvad det er, det handler om, hvis man kun snakker om bitcoin? Det her, det er en teknologi, som har en endelig mængde, som er forsvaret af proof of work, som kan lave transaktioner verden rundt lynhurtigt, som er supporteret af miners over hele verden, er totalt decentraliseret, som ikke kontrolleret af nogen. Altså det er derfor, vi laver den her konference, og jeg er sikker på, at du godt ved de her ting, Steffen, men pointen er jo, at hvis det er sådan, at vi blander det her sammen med en masse ting, som er noget helt andet, så er det virkelig, virkelig svært at forklare, hvad det her det handler om. Fordi det her, det handler jo om, at det er sådan, at vi får nogle penge, som er gode igen, nogle penge, som er sunde igen. Altså som Hayek sagde, altså vi har brug for nogle sunde penge, som kan sætte markedet frit, som kan gøre, at innovationen den vokser, og at vores velstand vokser i samfundet. Jeg kan huske sidste valgkamp, som så er lidt over 3,5 år siden, hvor jeg var opstillet første gang. Der var jeg også til en kryptosnak-konference ude på Rainmaking, uden på Christianshavn hedder det vel derude. Og der var der en af de ting, der blev diskuteret, det var, om skulle man opfinde en ny kasse og putte kryptovaluta ned i forhold til beskatning, eller skulle man virkelig splitte kryptoer op og putte dem ned i alle de kasser, hvor deres forskellige karakteristika jo i forvejen passer ned til. Altså, der er jo skattelovgivning, der har med finansielle kontrakter eller valutaer og alt muligt at gøre i dag. Så skulle man bruge kræfterne på at skille alle de her aktivtyper ad, og så putte dem ned i de eksisterende kasser, der allerede findes, eller skulle man lave en ny kasse, der er sådan en one size fits all til et eller andet skatteregime. Og den debat, tror jeg måske stadigvæk godt kunne florere, men jo mere vi taler i dag, jo mere overbevist bliver jeg, og det tror jeg måske også, jeg var lidt dengang om, at det måske bedre kan betale sig at lave arbejdet, selvom der er rigtig mange forskellige typer kryptoaktiver, og så sige, jamen har det karakteristika af det, så er det måske en valuta,
ned i den kasse. Har det karakteristika noget NFT, så er det måske noget andet. Har det karakteristika finansiel kontrakt, så er det ned i den kasse, som findes i skattelovgivningen allerede. Det er jo en spændende diskussion om hvad det ene er bedre end det andet, men jeg tror, jeg læner mig den vej. Jeg tror, det Rasmus han kommer ind på, er, at han godt kunne se, at vi lavede i hvert fald en kasse, hvor der kun var bitcoin i. Men som I kan høre her, så lyder det til, at Steffen har ved at have fat i den lange ende. Men der er stadig lang vej, som jeg også var inde på før. Og som jeg tænker, vi alle sammen her er enige om, jamen, bitcoin er for sig selv, og kryptovaluta er i princippet det samme som statspenge. Og det tager nok noget tid, før at folk kan nå at komme til den samme overbevisning, men forhåbentlig er det det, vi kan skubbe politikerne i retning af på et tidspunkt. Og jeg ved godt, det kan måske virke lidt forvirrende, fordi hvis man ikke har sat sig helt ind i det, så sidder jeg lige nu og lyder meget overbevist, og vi lyder alle sammen meget overbevist på, at bitcoin er løsningen på alt. Så vejen til at kunne formidle det på en måde, hvor det giver mening, det bliver spændende at se, hvordan vi får gjort det. Men alligevel så er det ret fascinerende, at vi kan sidde alle sammen her, vidt forskellige mennesker, og have brugt noget tid på internettet og fundet frem til, at bitcoin er løsningen på rigtig mange af de store problemer, vi har i verden. Så hvis vi kan gøre det, så kan forhåbentlig flere mennesker også gøre det over tid. Jeg tænker, at det var det for det her panel, så lad os give en stor hånd